Hvad så, Aalborg af hver derude? Her er det Harsk Øbby, Syfyns særlige humørbombe, der siger, vi sås i Aalborg. Sæk om vel med fredag den 19. januar, jo. Shuk, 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 shuk. Det vil det, I skal holde noget ishockeykamp, jo. Sæk om vel med total olympisk mand. I har jo glemt at invitere nogen fra Fyns land, jo. Shuk, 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 shuk. Det kan vi sæk om vel med her, jo. Derfor så kommer Harsk Øbby. Sæk om vel med at give jer noget puk i en hel time, jo. Så skal I sæk om vel med at se Øbby spille. Ud til det. Aften 19. januar. Håber vi glæder sig til at se jer. Og indtil da kan I have en rigtig total olympisk røgmaskine.